Min passion for øl, den startede der i gymnasiet, hvor jamen, til at starte med var det nok mere bare det med at drikke øl, der var en passion. Slots Classic hentet ned over grænsen. Og så skulle jeg finde ud af, hvordan man lavede det. Jeg købte et brygsæt i Spar i Vejers, som var en af de første hjemmebrygbutikker i Danmark. Så knuste vi den her malt og hældte vand over i to gryder hjemme i min forældres køkken. Og det var meget hyggeligt. Mig og nogle kammerater gjorde det. Men det sjove skete jo, da det lige pludselig ændrede sig fra at være den her maltsuppe, så til at være noget, man faktisk kunne drikke. Så det er det her med at tage sådan nogle helt simple råvarer, som går ud på marken, tage byg, som så bliver ændret til malt, og som så bliver ændret til øl igennem en masse processer. Meget, meget simple råvarer. Humle og byg, landbrugsråvarer, som bliver til, den kan blive til et meget fint produkt, men som samtidig også er et produkt, som alle drikker, altså alle samfundslag. Man kan sidde og drikke det fine glas på københavnske ølbar til en formue for 2 dl. Eller man kan drikke en simpel håndbajer, når man har slået græs. Det tiltaler mig rigtig meget. At der ikke behøver at være snobberi, men hvis man vil, så kan man gøre det. Nu går jeg i gang med at føre vand over i mæskekarret. Så skal vi have vejet noget syre af. Noget calciumklorid, nogle salte, som vi fjerner over i vandbehandlingssystemet. De skal føres tilbage. Jeg skal lige have lukket for nogle haner hernede. Jeg lukker for nogen, åbner for nogle andre. Det er så vandet ikke fiser ud i kloakken. Vi er i gang med at sætte mæskningen i gang. Vi skal have varmt vand i den her. Når der ligger et lag af varmt vand i bunden, så kan vi begynde at overføre malten ud fra siloen. Her er det blevet kværnet. Så snegler vi det her ind, og i den proces så bliver det blandet med varmt vand. Og så er mæskningen sådan set i gang. Og så skal vi ud og veje syre af. Jeg hedder Tobias. Jeg er stadig lige 34 år. Jeg er brygmester, eller brygger her på Midtfyns Bryghus. Jeg troede, jeg skulle være pædagog, så troede jeg skulle være gartner, så troede jeg... Ja, jeg skulle alle mulige ting, men havde hele tiden min passion for ølbrygning. Jeg startede med at brygge øl i min forældres køkken tilbage i Ribe, og det har egentlig fulgt mig lige siden der i gymnasieårene. Så troede jeg ikke, at man kunne have sin hobby som erhverv. Jeg troede, det ville ødelægge det, den der passion for det. Jeg var bange for, at det bare ville blive hverdag for mig. Men da jeg så havde læst naturressourcer, fordi jeg ville være den kloge gartner på en eller anden måde, så fandt jeg ud af, at jeg egentlig gerne bare ville læse om øl hele tiden. Øl og brygning og gær. Så hvorfor ikke i stedet for at læse om naturressourcer, som jeg synes var lidt mere tungt at komme igennem, så kunne jeg jo lige så godt, når jeg skulle læse tykke bøger, så læse om øl og fødevarer generelt. Fordi det var meget nemmere for mig. Altså det var nemmere at komme igennem. Det var sjovt og spændende. Og jeg gjorde det alligevel i fritiden. Så det gjorde studiet lidt nemmere. Studiet på fødevarevidenskab på Københavns Universitet. Du skal bare lige væk. Nu skal du så. Hvad siger du først? Nu flytter jeg hele det monstrum ind ved siden af, hvor vi skal rengøre tanken, som øllet skal over på. Så derfor kobler jeg lige alle de her slanger fra. Dem skruer jeg af. Eller de to slanger der. Og så kan jeg flytte hele vognen derinde.
Det er den, vi skal fylde op med varmt vand, og det varme vand, det bruger jeg til at rengøre tanken med. Gæringstanken, som øllet skal over på til sidst. Den rengøringsproces, den begynder vi bare med det samme, for den tager 3-4 timer, før den er færdig. Så er den koblet fra. Jeg startede på Københavns Universitet i 2011, mener jeg det var. Der begyndte jeg at læse fødevarevidenskab. Og det er egentlig en meget, meget bred uddannelse inden for fødevare, så man lærer alt fra, hvordan korn spirer ud i marken, til hvordan man behandler mælken, efter det er kommet ud af korn. Man lærer frugthåndtering, når det er høstet, og så lærer man også, hvordan man laver vin. Der var udflugter til vinmarker nede i Tyskland, og vi var på bryggerier, vi var ude at se slagterier. Så det er egentlig en meget, meget bred fødevaremæssig uddannelse, som så bliver toppet med en kandidat i Food Science and Technology hedder det. Jeg har valgt det her fag, fordi jeg bare godt kan lide at arbejde med råvarer. Jeg kan rigtig godt lide øl som produkt. Og derhjemme, der bager jeg, og jeg elsker at lave mad. Jeg laver cider og æblerne i min have. Og så synes jeg det bare, det er dejligt at kunne føre det ud i mit arbejdsliv også. Sådan at når man arbejder, så har man ikke altid tid til at sætte øl over også. Men det kan jeg så gøre, det kan jeg gøre på mit arbejde. Jeg er bare vild med øl som produkt. Der er det med de forskellige samfundslag, som alle sammen kan bruge det. Det har været en del af Danmarks historie i lang tid. Og det har udviklet sig meget, og er en konstant udvikling også. Der kommer tendenser fra USA eller fra andre steder i verden, og så tager man måske nogle historiske brygge op igen. Altså, det er ikke kun pilsner, der er også polske landøl, der er amerikanske sour ales, så udvikler man på en gammel stilart igen og tilsætter endnu mere humle eller endnu mindre. Det er spændende at følge med i, hvad der sker, og være en del af det. Så det hele den her tank 7, der skal fyldes urt på i dag. Urt, det er det ugærede øl. Så tilsætter vi gær her sidst på dagen. Og så står der gær, og så bliver det stille og roligt til øl, efterhånden som der kommer alkohol i. Nu åbner jeg den her, og så larmer det utrolig meget. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal have koblet slanger på. Slanger, som går fra tipstationen her og hen til tanken. Og så kan vi gå i gang med rengøringen bagefter. Senere skal vi bruge den her. Så lukker vi noget urt ud her, og herfra pumper vi det op oven på alt det andet. Den proces tager vi senere, det hedder recirkulering. Men der er virkelig mange små processer, det er rigtigt. Jeg skal lige holde styr på det hele. Og så tjekker jeg lige til temperaturen deroppe igen, om den er, som den skal være. Ligevægtstemperaturen mellem kold og varmt vand. Det ser rigtig fint ud lige nu. Så nu skal jeg også have min arbejdssko på. Det har jeg glemt. De står herinde i fyrrummet og tørrer fra dag til dag. Så skal jeg have afmonteret alle de blå slanger. Og de skal så flyttes ind til lokalet inde ved siden af, hvor de bliver sat på tanken til rengøring. Øllets historie her i Danmark,
der er jo nogle fund, for eksempel Egtvedpigen, som blev fundet med en lille krukke af birkebark, hvor der var, man fandt ud af, at der var nogle rester af nogle forskellige ting i. Der var blandt andet nogle bær, men der var også nogle kornsorter. Så det er et fund, man har, hvor man i hvert fald ved, at der har været noget øllignende i. Så siden, jeg kan ikke huske, hvor gammel hun er, men Egtvedpigen, hun er rigtig gammel. Siden dengang har man lavet noget øllignende, og med landbrugets ankomst, så har man i hvert fald lavet øl hele tiden. Man ved ikke helt, hvad der kom først i sin tid, om det var ølbrygning eller landbrug, og om landbrug måske faktisk kom, fordi man gerne ville lave øl. Altså, så man ikke skulle ud og samle ingredienser til sit øl, men så man kunne dyrke det og være sikker på at have en konstant forsyning. Så med landbrugets ankomst til Danmark har man i hvert fald brygget en masse øl. Og jamen, så er der den historie med de forskellige landøl i Danmark. Gårdøl. Man lavede øl på alle gårdene. Især her på Fyn, så har man også op i nyere tid lavet gårdøl. Lavet det, der hedder gammeløl, som er den, der er mest kendt. Det er bare, hvordan man lavede øl på gårdene i gamle dage. Man brugte det malt, man havde, eller kunne skaffe, og det samme med humlen. Der kunne det være, at der var nogle forhandlere af humle, der rejste fra gård til gård og solgte det, eller man dyrkede noget selv på gårdene. Så det var noget, man brugte, og man brugte det hver dag. Man brugte madlavning, man brugte det til at drikke. Man lavede noget, der var stærkt, noget, der var mildt, og noget, der var helt mildt. Og så fordi man kogte det og gærede det, så var det stabil væskeforsyning. Man kunne ikke bare drikke vand direkte fra brønden nogen steder, fordi man havde mødingen stået ved siden af, så der kom giftstoffer i. Så i og med, at man kogte det og gærede det, så havde man noget, man bare kunne drikke, når man blev tørstig. Og det var ikke, man drak sig ikke fuld. Det var måske noget, der lignede hvidøl, eller som var endnu mildere endnu. Så børnene, de drak også øl. Danmark er kendt for Carlsberg, tror jeg. I høj grad, hvis man kigger bredt ud i verden, så er Danmark kendt for Mikkeller, tror jeg, ude i verden. Men hvis vi kigger mere på stilarter, så er det pilsneren, der er bredest ude nu. Før pilsneren, så lavede man overgade, og der var det hvidølsbryggerier, som man havde. Hvidøl, det var ikke nødvendigvis hvidøl, som vi kender hvidøl i dag. Hvidøl, det var noget, man lavede, før man fik nogle specielle maltningsteknikker. Så var alt malt, det var sådan noget mørkere i det, og det var måske røget og smagte af røg. Men så hvidølsbryggerierne, de fandt en proces, hvor man kunne lave noget lysere malt. Derfor sagde man hvidøl. Og på et tidspunkt, så skete der noget med skatteklasserne i Danmark, som gjorde, at man skulle sætte procenten på øl ned for at undgå en særlig afgift. Så der blev alle hvidølsbryggerierne tvunget til at sætte procenten ned til 1,8 eller 1,2, jeg kan ikke huske det. Men der, hvor hvidøl det ligger. Så det hvidøl, der står på hylderne i dag, det er ikke det, man havde i gamle dage i Danmark. Det er en gammel overgade øl, som var den, vi drak som det daglige øl i Danmark på det tidspunkt. Mine arbejdsopgaver, det er alt fra at bestille råvarer og lave opskrifter, ændre på opskrifter, sørge for at have opskrifter klar til en brygdag. Det er at snakke sammen med kunder, som har bestilt øl, nogle private labels. Vi har nogle kunder, som vi sender øl ud til. De sender en opskrift, eller vi snakker om en opskrift sammen, og så sender vi øllet tilbage. Så det er at sørge for, der er også nogen, der ikke kender brygprocessen som sådan, så der skal jeg ændre deres ønsker om en øl. Det kan være, at de siger, at de vil have en øl, der er rød og med frugtsmag, eller en
en ny classic med en særlig smag. Så hvis den skal være halvsød, så skal jeg prøve at finde ud af, hvad mener de egentlig med halvsød, og hvor meget af forskellige ingredienser skal jeg så putte i. Så er der selve brygningen, som jeg også står for sammen med mine kollegaer. Så er der al rengøring af procesudstyret. Så har jeg også tapning, som jeg er en del af. Og det er alt fra at sætte tappeanlægget i gang, til at lukke det ned igen, rengøre det. Og så er det at sætte flasker på båndet til tapmaskinen, tage flasker af igen og pakke det i kasser. Så er der rengøring af lagerlokalet. Der er mange, virkelig mange forskellige arbejdsopgaver. Jeg synes bedst om flere forskellige arbejdsopgaver. Det skal være en blanding, for jeg kan rigtig godt lide at udvikle nye opskrifter. Men det kunne jeg ikke gøre altid. Så det er det der med at have en hånd i flere forskellige ting. Så jeg kan rigtig godt lide at stå ved bryganlægget og følge brygningsprocessen og se, hvordan det skrider frem. Kig på, om pH er, som den skal være, og justere til næste gang. Sørg for lige at tage en note. Havde vi nok citronsyre i den her gang, eller skal vi justere lidt, så pH'en den bliver perfekt næste gang? Så er det at følge brygget fra det brygget færdigt, eller egentlig bare fra kornet og så til det færdige øl. Og så smage på det løbende og se, hvordan det ændrer sig. Det synes jeg er vigtigt for at kunne finde ud af, om jeg kan gøre det bedre næste gang. Når jeg møder ind på en brygdag, så slår jeg døren op, tænder lyset. Jeg tænder for dampgeneratoren, som er den, der giver energi til vores processer i produktionsanlægget. Jeg sætter kaffe over, så der er lidt energi til bryggerne. Jeg går ind, jeg lukker vand i bunden af mæskekarret. Jeg tænder for sneglen, der fører malten hen i mæskekarret. Jeg tænder for vandet til mæskekarret. Jeg sørger for, at temperaturen er, som den skal være. Der skal være en ligevægtstemperatur på det her vand og malt, og den ligger mellem 60 og 70 grader. Når al malten er overført til mæskekarret, så har vi mæsken. Mæsken den skal gøres klar, altså den skal køres klar, så vi ikke har så mange urenheder i. Det gør vi ved at recirkulere urten. Så begynder jeg nu at recirkulere, hvor vi tager urt fra bunden af mæskekarret. Så løber det ud i den her buffertank. Så pumper vi det over mæsken igen. Og så cirkulerer det på den her måde, så får vi filtreret en masse urenheder fra. Bare ned igennem al malten, så opfanger det noget af det her støv og urenhederne. Så bliver det relativt klart. Efter det kan vi overføre det til kogekar. Når det er sket, så har enzymerne i malten også omdannet al stivelsen til sukkerarter. Der er maltose, maltotriose, maltodextriner, som er det gæren, den spiser eller væver af. Så overfører vi det til kogekar. Her koger vi urten i en time, og der tilsætter vi humle. Vi tilsætter noget humle til at starte med, og det her humle det er bitterhumle. Det giver bitterheden i øllet i højst grad. Jo længere tid man koger humle med i urten, jo mere bitterhed giver det. Det sidste humle, vi tilsætter, der koger ikke så mange flygtige aromastoffer væk, så vi får rigtig meget bidrag af duften fra den humle ved det sidste, der bliver tilsat. Det kan være tropisk frugtduft, eller det kan være sådan lidt mere blomstret, eller det kan være citrusagtigt. Jeg tænder for pumpen. Heroppe. Så skal jeg skynde mig ned. Så begynder pumpen at tage urten, som det hedder nu. Så åbner jeg for den her nede.
på den her hane, så kommer der urt inden for mæskekarret. Pumper igennem, kommer her, så kommer det ned her. Jeg ved ikke, om du kan følge mine fingre. Den her vej igennem det her rør, og så op på toppen af mæskekarret, hvor det bliver fordelt ud over hele mæsken. Og så cirkulerer det på den måde, indtil de fleste urenheder de er væk. Nu handler det om at styre flowet, så det hele tiden passer med, hvad der bliver pumpet ud i forhold til, hvad der kommer ind. Det er derfor, det er glas, det her. Nu har vi god tid i dag, så jeg tager det bare stille og roligt med det her. Det er også her, at man skal være påpasselig med, at det ikke lige pludselig pakker sig derinde. Du forestiller dig, at det hele det jamen sætter sig sådan, at vandet ikke kan komme igennem. Så det er bare sådan en grød, som der lægger sig vand ovenpå. Det vil vi helst ikke have. Så kan vi ikke lave øl. Når vi har kogt urten, så køler vi den ned. Og det gør vi gennem en pladevarmeveksler. Og så tilsætter vi det, eller så fører vi det over på gæringstanken, der er rengjort. Det har vi gjort, imens vi har brygget. Der er det så en 20-25 grader. Vi sætter tanken til den specifikke temperatur. Ved overgæret øl er det ved cirka 20 grader. Ved undergæret øl er det ved cirka 10 grader. Vi tilsætter vi gæren, og så forløber gæringen egentlig over de næste uger. Der behøver vi ikke være til stede. Det gør den. Det styrer den helt selv. Det tager alt fra 2,5 for de aller hurtigste til 6 uger for de stærkeste øl, som kræver lidt længere tid. Jo varmere en øl den gærer, altså ved højere temperatur, det er der nogen her gær, der godt kan holde til en høj temperatur, desto hurtigere bliver den færdig for det meste. Jo koldere, jo længere tid tager det. Så det er mellem 3 og 6 uger. Vi bruger på det. Jeg tror, at det er vigtigt at opretholde ølkulturen i Danmark, og det er en stor del af mit arbejde at opretholde den. Der var på et tidspunkt, hvor ølkulturen var degraderet til bare at være en tørstslukker eller måske noget, man blev fuld af. Og der var det primært jamen det var arbejderne, der drak en bajer, når de var færdige med at arbejde. Og det er også godt. Men det er også vigtigt at udvikle ølkulturen, så det også kan være noget, der kan drikkes i stedet for vin eller andre ting, eller i stedet for en sodavand med alkoholfri øl. Så det er noget, der kan drikkes, når man er ude og spise et fint måltid, så øl ikke behøver at være efter man har slået græs. Men det skal også gøres, synes jeg, med respekt for den øltradition, vi har haft. Jeg synes godt, øl må være en hverdagsting, som man nyder en øl efter arbejde eller til maden. Det bedste ved mit arbejde, det er fleksibiliteten, det er kollegerne. Det er det at arbejde med de her simple råvarer. Det er at forædle råvarerne til et produkt, som vi godt kan lide at drikke, og som vores kunder også godt kan lide at drikke. Så kan jeg virkelig godt lide at udvikle nye produkter, at prøve nye ting af, at lave eksperimenter. Lige nu har vi et eksperiment med samme øl, hvor vi tilsætter tre forskellige gær, og så kan vi servere det for kunderne, som kommer herud. Så kan vi lave en lille afstemning. Hvad er bedst? Hvad fungerer bedst her? Så det er eksperimenterne også, som er en vigtig del af det, som jeg rigtig godt kan lide.
For brygmester generelt, så tror jeg, at fremtiden den er lys. Der er mange folk, der begynder at synes om godt øl. Der er i forhold til vin, så stiger ølsalget. Altså, der er flere, der drikker øl. Flere og flere, der drikker øl. Og det er ikke sådan, at vin tager over. Der er en stigende interesse for specialøl, så de brygmester, der laver andre øl end det, der bliver lavet mest af, de har også en lys fremtid. Folk generelt bruger, hvis vi snakker før corona og krig og så videre, generelt bruger folk flere penge på deres fødevarer. Og det er lige pludselig ikke så voldsomt at bruge 25 kroner på en øl i forhold til tidligere. Så på den måde, så er det en lys fremtid for brygmester. Min egen situation om 10 år, der vil jeg fortsat bare være meget, meget nørdet omkring øl og kvalitet af øl. Jeg stopper ikke som sådan lige med at producere øl. Det vil jeg blive ved med, og om det så er processer, eller om det er mikrobiologi, eller hvad der lige optager mig på det tidspunkt, det er svært at sige. Det kan også være råvarer, eller alle tre dele. Som 10 år, der vil det bare være forhåbentlig med endnu mere erfaring, eller det vil det være, og så vil det være med endnu mere fokus på råvarer og processer. Hvis man godt kunne tænke sig at arbejde som brygmester eller brygger på et bryggeri, så start med at lave øl derhjemme. Det skal være ens interesse, og det behøver ikke være brygning, men altså, det hjælper rigtig meget, at man har interesse for produkterne og for faget og for processen. Så start med at prøve at lave noget øl derhjemme. Sætte dig ind i historien om øl. Altså, på en eller anden måde finde ud af, hvad det er, der kan fange dig. Altså, for mig der er der flere forskellige ting. Det er råvarerne og så historien om produktet, men også mikrobiologien. Så jo flere ting, der griber dig i faget, jo bedre, tror jeg. Så find ud af, om der er ting, der griber dig ved det, og det finder man jo kun ud af ved at prøve forskellige ting. Så sæt et bryg over, og køb en masse forskellige øl. Smag på det. Læs om øl og ølhistorie. Og hvis du har lyst, så tag en uddannelse inden for fødevarer, eventuelt som brygmester.